Ja, velkommen til alle sammen. Hej. Der er der mange, jeg kender, kan jeg se. Så om et lille øjeblik skal have et uddannelsesbevis, så det er jo ikke hver dag, jeg har lejlighed til sådan at uddele uddannelsesbeviser. Det er jo som regel noget, som rektorer og skoleinspektører tager sig af. Men det er jo mig en stor glæde og fornøjelse at give jer disse OCN-beviser. Og jeg hørte om det, så jeg nu skal lige vide, hvad det betyder. Det er I selvfølgelig klar over, at det står for Open College Network, som det jo hedder, de her uddannelsesbeviser, der kan uddeles. Og det synes jeg er utroligt positivt, for det er jo noget nyt. Der er en ændring på vej, hvor unge mennesker så kan lære noget og tage fat, og på den måde være en del, en aktiv del af samfundet. Og det er rigtigt nok, det system, OCN, Open College Network, nu har jeg sagt det igen, det er jo sådan set kort fortalt et system, der dokumenterer og giver en gyldighed til den her uformelle læring, man har fået. Det er altså et papir på det, man lærer uden for skolen, som kunne man også sige. Og det bruges i jobcentre, produktionsskoler, folkeoplysning, idræt, frivilligt arbejde og mange andre steder. OCN betyder som sagt Open College Network. Det blev opfundet i England, det er derfor vi bruger det her engelske udtryk. Det blev opfundet under den store arbejdsløshedsperiode i 80'erne og 90'erne i England. Og senere er modellen blevet brugt mange gange i Sverige, har vi set. Og nu har den så også været i Danmark et par år. Ishøj Ungdomsskole var jo en af de første, der, kan man sige, har været med på vognen, og det er der ingen af jer, der fortryder. Jeg synes virkelig, det er et godt initiativ, at vi nu også kan bruge det på jer, der om et lille øjeblik skal have et bevis på det, I har lært. Med et OCN-bevis, så får man et ejerskab og kredit for den læring, man har tilegnet sig på det uformelle læringsmarked. Og det kan man så bruge, når man skal ud og søge job, eller komme ind på et videre uddannelsesforløb. Beviset viser tydeligt, hvilke færdigheder og kompetencer man har opnået, og i dette tilfælde er undervisningsforløbet heller ikke udarbejdet af tilfældige idéer. Vi har de tekniske skoler, motorsportsorganisationer og universitetsfolk har været inde over det her. Og selv den gamle speedway-kører Ole Olsen, han kan jo nok ikke huske, det er nogen, der kan. Han har været med og deltaget i det panel, der har defineret den uddannelse, som de unge i Klub Medina nu har gennemgået. Alt dette havde jo ikke kunnet lade sig gøre uden at Klub Medina og en pose penge fra Socialministeriets satspulje samt en masse engagerede folk var med i og omkring klubben. Værkstedet er, som mange sikkert ved, bygget op fra grunden af unge her fra Ishøj, med lidt hjælp fra entreprenører, når de helt store ting skulle laves. Det de unge selv har været med til at bygge værkstedet, været med i hele den her proces, og før denne klubben, kunne man sige. Det betyder, at man passer bedre på tingene og har lyst til at gøre noget ved det, også ud over det sædvanlige. Projektet hedder jo Projekt Annexet og løber frem til juni 2013. Men som om, at det ikke skulle være nok, så har der jo også været nogen endnu yngre fra den flyvende kuffer, der har gennemgået et OCN-forløb. Det er et café-køkken-forløb, og I får også et bevis om et lille øjeblik, de er der til stede her. Det ligner jo egentlig et forløb som det, man har kørt i Medina, hvor det er sådan mere motor, men er sådan sportsagtige ting. Projektet, det andet projekt hedder Basen, og pengene kommer jo samme sted fra, også fra de statslige satspolitikere. Det går ud på, at de unge bruger deres tid på en god måde. Derfor må jeg jo sige, at det er første gang, vi står i den situation, og jeg håber, at fremover, så bliver der uddelt mange af sådan nogle beviser. Så er det jo fantastisk at sige, som også som borgmester, at
der er der helt klart en ændring på vej. Og det er godt, I går ind i sådan et forløb og virkelig vil lære noget. Mange af jer udtrykker ønsker om at komme i job eller komme i gang med en uddannelse. Og de her OCN-beviser er et udtryk for, at man mener det alvorligt. Så jeg kan kun håbe på, at erhvervsliv og uddannelsessystemet kan rumme de unge på den her måde. Jeg vil gerne ønske jer tillykke med den gennemførte uddannelse. Husk, vi vil hjælpe alt det, vi kan her i Ishøj Kommune. Men selvfølgelig er det jo kun jer selv, der gør forskel. Nu er der kommet det her lille skub, og jeg synes faktisk, det er ret betydningsfuldt. Nu skal I selv gøre resten. Men I har i hvert fald, da I er det første hold her i Ishøj, så må vi jo sige, at det er jer, der har vist vejen til, hvordan det kan gøres. Så kender vi andre steder fra. Det deltog i går på Arken, det der hedder I tråd med verden, hvor en række kvinder, indvandrer kvinder, havde været i aktiveringsforløb. Det er sagde ikke en nyt. Men så fandt de jo på at mødes i sådan en klubvirksomhed med strikning og syning og så videre, og andre tænkte, hvordan kan det betyde lidt bedre integration og så videre. Men det har de rent faktisk gjort, for de har organiseret i øvrigt som i dag som forening, deltaget i mange forløb, fået kontakter til de statslige myndigheder, Københavns Erhvervsakademi, dermed erhvervslivet, nogle af dem er kommet i arbejde. Og på den måde kan det jo nytte at starte for ingenting. I er også et eksempel på, selvfølgelig nødvendigt, vi hjælper jer lidt på vej her fra Ishøj Kommune, men takken er jo til dem, der har instrueret jer selvfølgelig, og hjulpet jer på vej i det daglige. I hvert fald vil jeg sige fra kommunens side, en stor tak, og held og lykke. Tak for jer. Nu gør vi det så.